Produkt Part 1. Ice Crisis. Goddag og velkommen til Mathias, Jon og Martins projektopgave 2011. Som produkt har vi valgt at lave en Lego stop-motion film. Vi har valgt filmen, fordi vi mener, det er en fantastisk måde at illustrere nogle af klimaforandringerne på, uden at skulle ud og filme med et rigtigt videokamera på nogle locations, vi alligevel ikke ville kunne komme hen til. Part 1. Ice Crisis. Starring William Brixter and Osborne Iceman. Hej alle sammen. Mit navn det er William Brixter, og jeg skal være jeres... Hvor kom jeg fra? Jeg skal være jeres guide på den her fantastiske Lego-færd gennem de klimaændringer, som vi oplever i dag. For at illustrere, hvordan globale temperaturstigninger påvirker vores verden, vil jeg nu gå ned og købe en is. Så skal I se, hvordan den smelter. Jeg går ned og køber lidt is. Ice cream, yeah, ice cream, yeah. Nu skal jeg ned og have is hos ismanden. Yeah, Iceman er så flink, yeah. Global warming? Hell no! Hey William, skal du have en is i dag? Giv mig en kung fu! Nu! Okay. Is på, mand. Mange tak. Appreciate it. Ja, vi ses du. I takt med, at drivhuseffekten får større og større effekt, bliver vejrforholdene på jordkloden mere og mere ekstreme. Varmere sommer, koldere vintre, mere regn, og i det hele taget bare mere ekstreme klimaforhold. Lad os nu se, hvad der sker, når William skal til at spise sin dejlige kung fu is. Som forventet når kung fu isen at smelte, inden han overhovedet når at tage en eneste bid. Blot en af følgerne på de ekstreme klimaforandringer. Oh my god. Min is smeltede sgu. Nu kan jeg sgu ikke få min daglige kung fu is. Du skal komme til at bøde for det her, Iceman. Revenge! Du skal dø, Iceman. Yeah! Hit med isene, gamle! Jamen, de er jo alle sammen smeltet. Pyha, det var godt nok hårdt. Det vi så der, det var, at den globale opvarmning simpelthen var skyld i, at jeg ikke kunne få min daglige kung fu is. Som vi kan se på den her statistik, er temperaturen bare steget. I nogle områder kan man se, at temperaturen er steget med 2 grader på en periode på bare 9 år. Og alt efter hvilken ekspert du spørger, vil temperaturen kunne stige med yderligere 6 grader inden det 22. århundrede. Oh no! Produkt Part 2. Have you ever heard of iceberg? Hej alle sammen, William er tilbage. Og jeg er hvalfanger Flemming. Hej Flemming. Denne statistik viser, hvordan det globale havniveau er steget med op til 20 cm de sidste 120 år. En tendens, hvis effekt kun vil blive større. Ej, det lyder sgu ikke så godt, det du står og siger der, synes jeg. Jeg har boet på det her isbjerg hele mit liv. Det ville ikke være så godt, hvis det smeltede. Det er der faktisk en god chance for. Det er nemlig, når isbjergene smelter, at vandstanden stiger. Det ved jeg sgu godt, men må jeg lov at håbe, at det ikke er mit isbjerg, der går ud over. Hvis man kigger på denne statistik, kan man se, at alt efter hvor meget temperaturen stiger, vil vandstanden også stige tilsvarende. Hvis vi snakker en temperaturstigning på 4 grader, snakker vi 60 cm i vandstanden. Og hvis vi snakker 6 grader temperaturstigning, vil vandstanden stige med op til 1 meter. Altså. Pas på for fanden! Nej. Isbjerget smelter! Nej! Vi er færdige, Flemming.
På de her billeder kan vi se, hvor meget ishavet er svundet ind de sidste 30 år. I 1979 var det så stort, og nu er det så småt. Ishavet er svundet rigtig meget. Shit! Vandstanden stiger! Pas på oversvømmelser! Produkt Part 3. Overbefolkning på Lego Island. Hej mine små venner. Den her statistik viser, hvordan befolkningstætheden bare er steget og steget de sidste 100 år. Ikke bare i Europa, men også i Afrika, Asien og Amerika. Vi ses, motorbådsmand! I kan så se hernede på Legoøen, at der er overfyldt, og alt for mange mennesker, de slås om al pladsen. Det er nemlig rigtig, Mogens. Øen er meget mindre, end den plejer at være. Åh nej, der er ikke mere plads! Hehe, min plads. Ah! Produkt Part 4. Forebygning af konsekvenserne. Hvordan modarbejder man så klimaændringernes konsekvenser? Jo, man kan for eksempel starte i hjemmet og slukke for al unødig elektricitet. Eftersom klimaændringerne vil give os mere sol, anbefaler vi, at alle anskaffer sig solceller. En anden ting, man kan gøre, er at plante CO2-sugende skov. Det er selvfølgelig ikke kun solen, der skal udnyttes. Alle de andre vedvarende energikilder skal selvfølgelig også bruges. Og vi anbefaler, at man selvfølgelig bruger både bølge- og vindenergi. Nogle af konsekvenserne er det for sent at undgå helt. Derfor bliver vi også nødt til at forberede os på de konsekvenser. Det kunne for eksempel være en stigning i vandniveauet. Måden man kan forberede sig på stigningerne er ved at begynde at bygge dæmninger allerede nu, sådan så man for eksempel kan sikre København mod vandskader.